Hej alle sammen og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny infovideo. Den her infovideo bliver rigtig kort, og det jeg egentlig bare vil informere jer om i den her infovideo, det er altså, at der ikke kommer nogen video mandag og onsdag, og det er fordi, at øh, rigtig skulle der komme afsnit op i min let's Plays, altså blive berømt og øh, hvad hedder den? Elisens liv, men jeg føler desværre ikke, at jeg har det særlig godt, altså min hals har det i hvert fald ikke særlig godt, så jeg kan ikke snakke i 30 minutter, uden at jeg er ved at dø af hosteanfald. Altså, ikke bogstaveligt talt, men altså sådan, jeg ved, hvad jeg mener. Øhm, så, ja, og jeg har også lige nogle, en masse problemer med mit, øh, hvad hedder det, min mikrofon, der ikke lige helt fungerer. Altså sådan, lyden, den kutter af nogle gange, og jeg tror, jeg bliver nødt til at sådan, lige at fikse den og sådan noget. Så jeg må lige finde ud af, hvad jeg gør med den. Så ja, det var en idé, jeg vil sige. Husk selvfølgelig at tjekke min fællesskabsside ud ind på YouTube. Øh, jeg vil i hvert fald blive rigtig glad, hvis I gad at tjekke det indlæg, som jeg sætter ind næsten hver dag, fordi det er rigtig vigtigt, altså der kommer meget information, og der er også rigtig mange af jer, der har spurgt, hvorfor jeg ikke har været live, og der har jeg altså skrevet, hvorfor jeg ikke var live, så husk altid at tjekke fællesskabsindlægget ud, inden I skriver til mig privat. Øhm, så ja, yeah. men jeg håber i hvert fald, at I kan tilgive mig, for at der er ikke kommet nogen video mandag og onsdag, øhm, så ja, jeg håber i hvert fald, at I kan tilgive mig, og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Dog kommer der en video på lørdag og søndag, men der kommer også en livestream på fredag, hvis jeg lige er frisk nok til det. Og hvis jeg ikke er frisk, så er det, jeg nok skal informere inde på mit indlæg, som er en på fællesskabsindlægget. Øhm, og det er også fordi, at jeg ikke længere vil lave sådan, altså sådan kun når jeg kan, så vil jeg lave en fredags livestream, men det er ikke noget, jeg lover hele tiden. Men nu vil jeg i hvert fald sige, for jeg har ikke lavet det i rigtig, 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 rigtig lang tid. Så jeg glæder mig i hvert fald til at kunne lave en fredags livestream igen, hvilket måske er her på fredag, hvis jeg selvfølgelig har det godt. Så ja, jeg håber i hvert fald, at I uh, kan tilgive mig, og jeg håber, at vi ses i min næste video. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, hvis du er ny. Tryk på klokken ved siden af, for at få en notifikation for hver gang, jeg uploader en ny video. Husk selvfølgelig også at join min Discord server. Der står et link i beskrivelsesboksen, og følg mig ind på sociale medier. Det står i starten af skærmen. Og så ses jeg så altså bare i næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej!